Velkommen til byrådsmødet. Vi har en sag på med anden behandling af budget for 2019-22. Med budgetaftalen for 2019 og overslagsårene, der sender vi i byrådet et fælles signal til borgere og medarbejdere om retningen for de næste år. Vi vil investere i fremtiden. Vores ambition er at sætte gang i en økonomisk positiv spiral. Et arbejde, vi allerede inden sommerferien begyndte med en række ekstraordinære investeringer. Kort fortalt, så er vores strategi at blive flere borgere, der betaler en god skat, og dermed er med til at finansiere stadig bedre velfærd for dem, der bor her i kommunen. Afsættet er rigtig godt. Efter en årrække har haft en netto tilflytning på ca. 100 nye borgere om året, er vi allerede i år til dato blevet 269 flere borgere. Og vi forventer, at der de sidste måneder flytter netto 64 personer mere til. Og hvis det holder stik, så er vi den 1. januar 38.544 indbyggere i Middelfart Kommune. Med budgettet der understøtter vi den gode udvikling ved at sætte endnu flere penge af til bosætnings- og vækstinitiativer, for eksempel i indskud i Landsbyggefonden, flere events, 5 millioner kroner ekstra til pædagoger, investeringer i jord, bolig til erhverv. Vi investerer også med aftalen i, at endnu flere skal komme i arbejde. Igen der er vores afsæt rigtig godt. Vi har en meget lav ledighed, 2,7%. Det er noget under ledigheden både i landsgennemsnittet, på Fyn og i Region Syddanmark. I øjeblikket der er der for eksempel ikke nogen ledige håndværkere. Og den ledighed, der er, findes primært inden for handels- og kontorområdet. Heldigvis der vokser antallet af arbejdspladser i området inden for den private og offentlige sektor. Et godt eksempel det er Gældsstyrelsen, der er flyttet til Middelfart. Det giver mange gode nye kontorarbejdspladser. Og Jobcenteret har hjulpet med at kvalificere de ledige, der er til netop den type arbejdspladser. Og samlet set giver den slags initiativer mulighed for at få endnu flere i job. Inden for social- og sundhedsområdet vælger vi at investere i at gøre borgerne mere selvhjulpne. Vi sætter ind med korte, intensive, forebyggende indsatser, som kan flytte borgere ned ad indsatstrappen. Derved prioriterer vi mere hjælp til selvhjælp. Det gør vi, fordi vi ved, at mennesker gerne vil klare sig selv i et meningsfuldt liv. Det giver værdighed og større livskvalitet. Samme filosofi vil vi anvende, når det handler om børnene i skolen. I byrådet vil vi gerne have en skole for alle, og vi ønsker med budgetforliget, at flere børn kan være en del af fællesskabet i folkeskolen. Vi har på den baggrund valgt at investere i kompetenceudvikling, og at kompetencerne bringes ud i praksis, så flere børn kan indgå i læringsfællesskaber med mindre hjælp. Med budgettet vælger vi stærke lokale skoler og fastholder skolestrukturen. Samtidig sætter vi en proces i gang, der skal sikre mere samarbejde, nye organiseringsformer. Det skal gøre folkeskolerne mere robuste overfor midlertidig udsving i elevtallet. Det forebyggende og rehabiliterende arbejde har været i fokus på ældreområdet i mange år, og med budgettet for 2019 udbreder vi den tankegang også til andre områder inden for social- og sundhedsudvalgets område. Og det hele taget, der synes jeg, når man læser ned igennem teksten og ser på tallene, at vi bliver stadig bedre til hele tiden at lære af hinanden på tværs af forvaltninger og på tværs af områder. I byrådets økonomiske politik har vi besluttet, at vi vil hæve vores anlægsniveau til minimum 80 millioner kroner om året. Og det tager vi hul på med vores budgetforlig. Det bliver hævet næste år til 75 millioner, eller til 92 millioner, hvis man medregner provenyet med selvbudgettering, og derefter til 80 millioner kroner om året i årsdagsårene. Jeg vil ikke her i dag gennemgå de mange gode tiltag, som anlægsbudgettet rummer, blot fremhæve, at vi også næste år fortsætter med at være offensive, når det handler om gode skoler. Vi forventer samlet at bruge ikke mindre end 29 millioner kroner, blandt andet til at færdiggøre renovering af Skrindingeskolen og Ejbyskole, og i gang sætte arbejde med renovering af Vesterskole og Lillebæltskolen.
Siden vi afsluttede budgetforhandlingerne, har Økonomi- og Indenrigsministeriet erkendt, at det ikke er holdbart at foretage tekniske justeringer i udligningssystemet, der giver store forskydninger mellem kommunerne uden en overgangsordning. Ministeriet har derfor meddelt, at 85 kommuner samlet modtager 707 millioner kroner mere i udligning. Middelfart Kommune modtager ifølge den udmelding ekstraordinært 9,84 millioner i 2019 og 2020. Og det tænker jeg selvfølgelig, at vi skal være glade for. Men vi må også sige, at det kommer lidt sent i processen, og det viser om noget ganske tydeligt, at der er behov for en ændring af helt grundlæggende udligningssystem imellem kommunerne. Jeg tænker, at det vil være naturligt, at disponeringen af de mulige ekstra midler sker i aftalekredsen bag budgettet. Min indgangsvinkel vil være, at vi skal anvende en væsentlig del af de ekstra midler til at understøtte den retning, vi har lagt i budgettet, og styrke den positive udvikling, vi er i, med stor tilflytning, nye virksomheder, men også i at investere i, at vi har en sund og stærk økonomi, der kan finansiere fremtidens velfærd. Helt overordnet, der går det godt i Middelfart Kommune med mange nye borgere, nye virksomheder. Med de linjer, vi lægger med budget 2019, holder vi gang i den positive økonomiske spiral og forventer, at der kommer endnu flere tilflyttere og nye virksomheder til i de kommende år. Vi har i hvert fald med budgettet gjort vores til, at det kan ske. I økonomiudvalget, der indstiller vi, eller man kan sige, det er det samlede forhandlingsfællesskab, der indstiller uændrede skatteprocenter, og at taksterne godkendes. At der bliver valgt selvbudgettering for skatter og tilskud i budgettet for 2019, i det der er en forventet gevinst på 16,2 millioner kroner. At der bliver afsat et tilsvarende beløb, altså de 16,2 millioner kroner, til en offensiv bosætnings- og vækststrategi. At der bliver afsat et kassefinansieret budgetværn på 30,8 millioner kroner for at imødegå overskridelser af servicerammen og give mulighed for, at nogle budgetansvarlige enheder i 2019 kan bruge af de opsparede midler. At der bliver frigivet rådighedsbeløb med tilhørende anlægsbevilling, som fremgår af bilag til sagen. Så jeg skal med økonomiudvalget anbefale indstillingen. Kai Johansen. Ja, så har vi fået lavet et budget, som er økonomisk forsvarligt, og samtidig forsøger at tage fat på nogle af de udfordringer, vi står overfor. Et budget i balance er jo først og fremmest en masse tal. Tal, som er den økonomiske ramme for de aktiviteter, der skabes i vores kommune i løbet af de kommende år. Det dækker for eksempel over, at vi har mere end 2.600 0-6-årige, der skal passes og udvikle sig. Vi har mere end 5.200 6-16-årige, der skal have en skolegang, der danner grundlag for deres unge- og voksenliv. På vores plejehjem bor knap 300, som er afhængige af pleje og omsorg døgnet rundt. Der er ca. 1000 primært ældre, der får personlig pleje eller praktisk hjælp i hjemmet. Og små 600, som inden for handicap- og psykiatriområdet, der støttes og beskæftiges dagligt. Det er små 10.000, som er afhængige af, at der er et budget, og at det bliver omsat til gode medarbejdere, der bidrager til, at tingene lykkes og fungerer året rundt. Mange flere er afhængige af det, at vi har en sikker drift. For eksempel alle vores foreninger, alle deres medlemmer, de skal have faciliteter, der skal gives tilskud til aktiviteter, så de forskellige ting kan drives. Folk, der færdes, skal have veje, fortov og cykelstier. Ja, listen af aktiviteter i vores kommunale fællesskab er nærmest uudtømmeligt og meget komplekst. Er det blevet for meget, vil nogen måske spørge. Og så kan svaret jo være, er der noget af det nævnte, vi vil undvære, eller som vi tror kan fungere uden det store fællesskab. Det er der næppe, og det er jo netop derfor, at solidaritet og fællesskaber er helt afgørende for vores daglige liv. Vi er afhængige af, at disse ting fungerer, og at de bliver ved med at gøre det. Det kræver politisk mod, og det kræver politisk overblik. Det kræver dygtige centrale administratorer, der kan understøtte de decentrale enheder, der udfører det borgernære arbejde i samarbejde med borgerne. Og det kræver, at vi kigger frem i tiden og laver et budget, der sikrer,
at der også er råd til aktiviteterne i fremtiden. Her har vi fået lavet et budget, der gør, at alle kommunens 38.400, præcise tal, det kan fås ved Johannes, er de tilfredse alle sammen? Det vil ikke være sandsynligt. Der vil altid være nogen, der mener, at pengene skal fordeles anderledes. Eller måske endnu bedre, at der er endnu flere penge at fordele. Vores driftsbudget, det dækker faktisk et gennemsnitsforbrug per indbygger på mellem 60.000 og 70.000, afhængig af, om vi tager nettotal eller bruttotal i vores drift. Det lyder meget. Der vil også være andre, som synes, at skatten er lige rigeligt høj, og at en kommune som vores kunne nedsætte den. Vi har jo heldigvis fortsat Fyns anden laveste skatteprocent. Så det vil nok aldrig være muligt at gøre at lave et budget, som tilfredsstiller alle. Og måske derfor kalder vi det et budgetforlig, og dermed antyder, at det er et kompromis af politiske holdninger, og dermed også af borgernes interesser. Det er vores nye byråds første budget, og udover at sikre en fornuftig og sikker drift, så er der også blevet plads til nogle nye initiativer. Vi skal have igangsat et arbejde, der sikrer, at de demografiske udfordringer og balancen mellem almen og specialundervisningen på skoleområdet håndteres rigtigt. Det skal der investeres i. Der kommer flere børn, der skal passes. Det er der afsat midler til. Vores ældre har brug for tryghed om natten på vores plejehjem og skal fortsat have rengøring hver anden uge som udgangspunkt. Undtagelsen er dog, at vi i sommerperioden, hvor vi har udfordret på rekruttering, er nødt til at springe en rengøring over. Vi igangsætter et meget spændende projekt om bæredygtig byudvikling, hvor vi understøtter det gode liv i lokalsamfundene og gør hele vores kommune attraktiv at bosætte sig i. Vi vil arbejde med velfærdstjek, som er et forsøg på at forventningsafstemme og udvikle vores praksis sammen med borgerne. Vi investerer i fremtidige bomuligheder, så vi kan blive endnu flere, og vi kan gøre det endnu mere økonomisk ansvarligt med det lange lys på. Det er en sikker og langsigtet udvikling, som vi har øje for i vores kommune. I Socialdemokratiet vil vi gerne have en kommune, som vi alle kan være stolte af. Vi er selvfølgelig trætte af de besparelser, der har været nødvendige i det her budget, men mener, at vi også i det her budget, til trods for besparelserne, er med til at skabe udvikling, ikke mindst på den måde, at de mange små fællesskaber i det store fællesskab skal udvikle sig. Vi tror på en kommune, hvor vi står sammen, hvor vi alle tager ansvar og bidrager med de ressourcer, vi har. Vi skal skabe ejerskab til det, der foregår omkring os. Kommunen er et stort fællesskab bestående af mere end 38.000 borgere, og sammen kan vi rigtig meget. Der er én ro, og den beror på, at du er tro mod det, du tror på. Det er vores lokale Piet Hein, der skrev det i Hans Gruk, og som jeg sagde sidste år, så har vi her et budget, som vi både er rolige ved og tror på, og det er et godt grundlag for hele Middelfart Kommunes udvikling og drift. Tak til administrationen for arbejdet med at gøre det klar til os politikere at diskutere det her. Tak til de andre partier, og tak til alle de borgere, der har involveret sig og kommet med konstruktive høringssvar. Og Socialdemokratiet kan anbefale budgettet. Brigitte Tilman. Ja, da direktionen i august fremlagde sit budgetoplæg, der kaldte det på besparelser på omkring 38 millioner kroner og nævnte grimme ting på skoler, børnehaver og ældre. Forslaget fik nogle hårde ord med på vejen, særligt på Facebook, og viste, om ikke andet, at borgerne her havde en klar holdning. Kerneopgaverne var de vigtigste, og det gør ondt at skrue på velfærdsniveauerne, der strammer i forvejen. Det afslørede samtidig, at vi har en klar mangel på offentlig indsigt i de processer, der hører til kommunens arbejde med budgetterne. Det bør vi måske overveje at gøre noget mere ved. For i den politiske debat, der jo fulgte forvaltningens budgetoplæg, stod det hurtigt klart, at særlige besparelser på skoler og ældreområdet bekymrede byrådet. At gøre inklusion til et spareprojekt lå os fjernt. Men man var klar til at sætte initiativer i gang for at forvente en ærgerlig udvikling.
Derfor blev en besparelse vendt til en investering. Hvor er det opløftende, at man selv i et sparebudget tror på, at udviklingen kan flytte et område væk fra den sædvanlige salamibeskæring. Sådan skrev Fyns Stifttidendes nye lokalredaktør om forliget, selvom han mente, at øvelsen var dristig. Ikke dumdristig, men dristig, kom han frem til. Nu er det ikke første gang, at vi har afprøvet denne model. Både jobcenteret og på børn- og ungeområdet er den blevet prøvet med succes, og motivationen er jo klar nok. For Venstre har det hele tiden været vigtigt at sætte vores bosætningsdagsorden, fortsætte den, og satse på udvikling i hele kommunen. Men investeringerne i anlæg måtte ikke tage pladsen for kerneopgaverne. Prioriteringen fra vores side har været ret klar. Hellere styrke kerneområderne og så vente på anlægsinvesteringerne, til vi har råd til dem. Med at flytte 5 millioner kroner fra anlæg til drift fjernes blandt andet en del af besparelserne med rengøring hos de ældre, den foreslåede model for nattevagten på plejehjemmene og de værste besparelser på skoleområdet. Desuden bevares tandklinikken i Strib, hvilket Venstre også er godt tilfreds med. Der afsættes stadig 75 millioner kroner til anlæg, og i 2018 blev der faktisk brugt 40 millioner kroner af overskuddet fra 2017 på anlæg, så det endelige beløb kan vi godt være bekendt. Det er med til at skabe udvikling i Middelfart Kommune, og skal naturligvis ske, når vi har råd til det. Og fra venstre side vil vi også gerne afprøve nye strukturer og organisationsformer, offentlige-private partnerskaber, konkurrenceudsættelser og andre metoder eller modeller, der gør os effektive, samarbejdende eller nyskabende. For Venstre er det vigtigt, at vi fortsætter med at forbedre erhvervslivets vilkår, styrker handel og turisme og øger attraktiviteten på både de hårde og de bløde områder i kommunen. Derfor er der penge til både byudviklingen i Åby, trafiksikkerheden i Branderup og et ambitiøst projekt som bæredygtig byudvikling, samtidig med at Middelfart Midtby opgraderes, skoler og plejehjem renoveres. Vi fik desværre ikke fjernet lukkedagene og en uges ferielukning i børnehaverne, som reelt set er en nednormering og gør vores institutioner mindre erhvervsvenlige. Det må vi få rettet op på hurtigst muligt, måske med pengene fra den her omtalte udligningsordning. Fra første behandlingen af budgettet havde vi gemt en enkelt beslutning om, hvorvidt vi ønskede selvbudgettering og muligt tjent nogle millioner kroner. Den beslutning har vi så taget så tæt på deadline som muligt for at få de seneste tal med. Og det ser faktisk ganske fornuftigt ud at bruge den model, der særligt de stigende indbyggertal ser ud til at holde ved. Pengene bruges kun på jordkøb og investering i bosætning, og det synes vi lyder ganske fornuftigt. Fornuftigt er det også, at budgettet her at der i budgettet her er sat penge af fra ekstraordinær indtægt til yderligere gældsafvikling, hvilket i 2019 budgettet giver hele 4,5 millioner kroner direkte til driften. Så med plusser og minuser og det sure med det søde, så vil vi gerne sige tak til forvaltningen for et solidt materiale at tage udgangspunkt i. Tak for engagerede høringssvar, også de mange Facebook-indtryk, om end de var lidt hårde i ordvalget til at starte med. Og selvfølgelig tak til byrådet for samarbejdet. Vi godkender hermed budgettet for 2019. Steffen Daggaard. Ja. Når budgettet er endelig vedtaget, hvad jeg regner med, det bliver i dag, så kan jeg arbejde med udviklingsplanen for Middelfart for alvor tage fart. Men også udviklingen i lokalområderne kan komme i gang. Det er vigtigt og relevant. Middelfart er hele kommunen fra Gældsted til Middelfart, op til Bro og ned til Sønderby. Og det vil jeg mig ind, vi også godt kan huske i det her byråd. Det har været en relativt kort proces. Der har ikke været meget uro. Inddragelsen af borgerne i forhold til høring, den har været god. Høringsparterne har haft mulighed for at mødes fysisk med byrådet, og det gik fornuftigt. I løbet af processen, der er der faktisk dukket eksterne forslag op, og de er også blevet seriøst behandlet, og der er nikket ja til de fleste. Forhandlingsudvalget og byrådet har ret hurtigt været enige om en model, og den var noget anderledes end direktionens udspil, og det er jo også det, borgmesteren og Birgitte og andre siger. Direktionen og øvrigt ansatte ved kommunen, de har været flittige med papirer, mapper, materialer, ændringer og justeringer i de forskellige oplæg. Jeg var så den eneste, der havde en blå mappe, men det skyldes så, at den røde gik i stykker. Det må I leve med. I onsdags, der nikkede forhandlingsudvalget ja til selvbudgettering, og det har været så gjort med åbne øjne, og som en fortsat investering i hele kommunen i forhold til bosætningen. Ved at satse på flere borgere og bosætning, der styrker vi også erhvervslivet, og så kører hjulet igen.
Så har jeg et større afsnit om udligningsreformen. Det tror jeg springer over, fordi borgmesteren havde jo en god nyhed med 9 millioner. De hjælper på alting. Så behøver vi ikke at snakke om retssager mod staten og sådan noget. Så budgettet, det er et udtryk for godt samarbejde i byrådet med direktionen, de ansatte og høringsparter og eventuelle forslagsstillere. Det er tale om velfærd til alle, uanset alder, og vi satser på fremtiden og også på skoleområdet og de ældre. Så DF, de stemmer klart for budgettet. Mikkel Dagmose Hansen. Først og fremmest skal der jo lyde en stor tak til administrationen og til samarbejdspartnerne, men så sandelig også til alle de værdifulde input, der har været i høringsfasen. Der er blevet rykket ikke bare kommaer, men en hel masse penge frem og tilbage for at få et bedre forlig i hus, som skyldes især de her høringssvar og den dialog, der har været. Så tak til alle parter rundt omkring. SF's overskrift på den her anden budgettale af investeringer er vejen frem. I SF er vi selvfølgelig ærgerlige over at skulle spare penge på næste års budget, som rækker ud over effektiviseringer. Dog er vi glade for, at samlet byråd har valgt at tage ansvar for at prioritere besparelserne og sætte investeringsstrategier øverst på dagsordenen for socialområdet, skoleområdet og beskæftigelsesområdet. Der er nogle besparelser, der nok ikke bør gentages flere år i streg, f.eks. reduktion i prisfremskrivninger. Andre er måske kun realistiske i gode opsvingstider, såsom nedbringelse af ledigheden i et større omfang, og det kan jo lade sig gøre nu her, når vi har en arbejdsløshed på procent på 2,7. Andre besparelser betyder der også direkte stillinger, som nedlægges, og det er altid hårdt for den enkelte. Det jubler vi bestemt ikke over, men SF er igen i år med til at tage ansvar, når økonomien ikke er til andet. Over 38.000 indbyggere mærker selvfølgelig vores prioriteringer på godt og skidt. Derfor er det en stor fordel at investere pengene, så flere ledige får plads i fællesskabet på arbejdsmarkedet, så flere elever får børne- og ungefællesskaber på det almene område i folkeskolen, og så flere af vores ældre bliver selvhjulpende med medicin og kompressionsstrømper, blandt andet igennem en ekstra sygeklinik på Finjesund. Byrådet investerer også i udvikling af lokalsamfund, som vi allerede har skudt i gang, men indsats for at udvikle kræver selvfølgelig også et vist økonomisk fokus. De 1,8 millioner kroner, som er afsat, vil forhåbentlig give vores lokalområder en endnu skarpere profil, gennemføre nogle synlige resultater og sikre endnu større samspil mellem borgere og kommune. Kigger vi på den grønne omstilling, ja, så ser vi igen, at den ikke får det nødvendige fokus på verdensplan. FN vurderer nu, at der skal drastiske tiltag til for at holde temperaturstigningen nede inden år 2100. Det betyder altså, at hvis det ikke lykkes at holde det nede, så vil isen smelte, vandet vil stige, og mennesket vil være et skridt tættere på sidste generation på denne jord. Når vi så i Middelfart Kommune fokuserer på klimaet og den grønne omstilling, så klæder det jo også budgettet rigtig godt, at vi har afsat midler til udskiftning af gittermaster i forbindelse med energiprojektet ESCO, som jo selvfølgelig så sparer energi. Det samme gør sig gældende for projektet Bælt i Balance om forskning. Og selvom vi snakker her om mindre investeringer, så udgør det sammen med Klimabyen, Klimahavnen, Klimagade, ESCO, Naturpark, Stavby Skov, Ejby Mose, Klimarigtig Byggeri et rigtig godt, lille, men meget lokalt aftryk og indhug i FN's vurderinger. Det skal vi være stolte af. Og vi skal også være stolte af, at vi har en skøn kommune. Vi har jo alt fra unge, smukke mennesker til gamle handkætte og et klima, som får kloden til at dreje stille rundt. Så SF er med i budgetforliget, fordi vi tror på stærke lokalsamfund, den grønne omstilling og investeringer i mennesker. SF stemmer herfor selvfølgelig ja ved anden budgetbehandling til det fremlagte budgetforlig. Jeg tror, du skulle sige afslutte med værsgo. Flemming Hansen. Tak. Ja, fra konservativ side endte det med at blive et absolut spiseligt budget for 2019. Et enkelt parti talte dog om at sætte skatten op, men det blev heldigvis hurtigt manet i jorden. Borgerne betaler jo skatter nok. Der afdrages massivt på kommunens gæld til glæde for fremtidige generationer af borgere i kommunen. Det er et smukt eksempel på generationspakten om, at den enkelte generation afleverer alt i bedre tilstand end den modtog den i. Vi har et massivt anlægsprogram, så vi kan ruste os i konkurrencen om
yderligere skatteydere og borgere i Middelfart, hvor Vejle og Kolding er hårde konkurrenter. De alvorlige besparelser på ældreområdet blev heldigvis droppet, og det manglede det også bare. Eventpuljen får yderligere 100.000 kroner til at understøtte foreningsinitiativer. Strib Skoles tandklinik bliver heldigvis ikke lukket. Det ville da også have været noget af en uartighed over for de forældre i Strib, som har børnene med de bedste tænder. Belønningen skulle så have været at lukke tandklinikken. Med de ord kan jeg stemme for budgetforliget, og samtidig vil gerne takke direktionen for gedint budgetmateriale og borgmesteren for god mødeledelse. Er der en, der har visket mig i øret? Paul Nielsen. Jamen, det er jo næsten fætter kusinfest, det her. Nu har vi hørt 6 skåltaler, og lige om lidt, så kommer den 7., når Annie slutter det her af. Og jeg er ikke meget for at gentage mig selv, så derfor skal jeg gøre det kort, og jeg gentager ikke, når folk har hørt efter. Det er kun, når de ikke har hørt efter. Og vi har jo været inde forbi det her med, at vi investerer os ud af skoleudfordringen. Og vi er med, selvom man sparer 38 millioner. Det er vi, fordi der er flere nilliger, end der er tisler i det her budget. Så vi kan ikke vente på, at det bliver 1. januar, og at vi skal vise tilliden til de ansatte i kommunen. Fordi nu er det dem, der skal udføre, at budgettet det overholdes, og at vi får visionerne ført ud i livet. Så vi får flere borgere til kommunen, så vi får flere skatteindtægter, så vi forhåbentlig ikke skal spare 38 millioner næste år i budget 20, men ligefrem kan investere yderligere. Og måske ja, kan bruge 20 millioner ekstra på grøn omstilling af, hvad det nu skal være. Men endnu en gang, så er det jo en fornøjelse, som den frække dreng i klassen er blevet inviteret med til sådan en fætter kusinfest her, hvor man faktisk også kan sige ja til et budget. Så selvfølgelig er vi med. Kort og godt. Annie Tyrstrup. Ja, så vil jeg jo slutte af, som du siger, Paul. Yes. Vækst, udvikling, solid økonomi fremover. Det er det, vi vil. Det er vi enige om. Alle er med. Jeg vil ikke sætte mange ord på anbehandlingen af budgettet, men henvise til, hvad jeg sagde til i første behandlingen, hvor jeg var rundt om det meste. Tak til administrationen, trods flere manglende chefer, forlagde I også et godt budget, som vi kan være stolte af. Dog vil jeg gerne knytte et par ord til valget af selvbudgettering, som vi efter grundig drøftelse sikkert i dag får godkendt. Jeg er en person, som har det bedst med at kunne læse mig til resultat her og nu og handle derudfra. Derfor har jeg været urolig over, hvis det ikke går den positive vej. Samtidig er vores opgave også at forvalte skatteborgernes penge fornuftigt og gerne med afkast, som kan investeres i udvikling af kommunen. Derfor har jeg været meget lyttende og er med på, at der ligger et usikkert beløb, men over 10 millioner i gevinst, hvis vores tal holder, og det vil være godt for kommunekassen. Det gør mig også tryg, at vi har aftalt at investere pengene, så de kan give afkast senere. Jeg har set spøgelser om den økonomiske fremtid og har fundet ud af, at jeg kan ikke spå om den usikre politiske situation, vi vil stå i årene fremover. Derfor er jeg med på, at vi vælger selvbudgettering. Med ordene fra første behandling og nu godkender jeg med glæde budget 2019-22. Der er ikke flere, der har indtegnet sig, så vi bare lige runde af med at kvittere for ordene og sige selv tak for samarbejdet. Jeg synes, at det er stærkt, at vi kan stå sammen om et budget, som er et meget økonomisk ansvarligt budget og også meget udviklingsorienteret. Og det synes jeg er en styrke for byrådet, at vi kan gøre det. Og så vil jeg konstatere, at vi med 25 mandater bag vedtager budgettet for 2019 og overslagsårene. Både med afsæt i den indstilling, der ligger i sagen, men også med de yderligere supplementer, som er kommet fra økonomiets møde den 3. oktober.
Det er, hvad vi har på den officielle del af dagsordenen. Så er der mulighed for at stille spørgsmål, hvis der er nogen blandt tilhørende, der har et ønske om at stille et spørgsmål. Og jeg må meget gerne starte med at sige navn højt og tydeligt, så vi alle sammen er helt med på det. Værsgo. Jeg hedder Ib Barum. Og i gode butikker, der har man altid døren åben. Hvorfor er den lukket her på Rådhuset, når der er byrådsmøde? Hvorfor skal man stå dernede og vente og have det lidt dårligt? Kommer der nogen og lukker dig ind? I vil gerne have større deltagelse. Det kommer der, hvis døren er åben. Jeg ved godt, der er sikkert også nogle regler for, når I skal lukke dernede. Men kunne det ikke bare lukkes op lidt før byrådsmødet, så ledes vi bare gå ind? I modsat fald, så vil jeg gerne bede om en nøgle eller en kode. Jeg savner en ting. Det er, over alle de her skåletaler, hvor er champagne? Jeg kan i hvert fald svare på den første halvdel af dit spørgsmål, for jeg ved faktisk ikke, hvor champagne er henne. Det er jo mere en kommentar i virkeligheden på det der med, at jeg lige får låst op hernede. Og jeg kan jo konstatere, at nu, når det begynder at blive lidt efterårssæson og vintersæson, så bliver det mindre attraktivt at stå udenfor og vente. Så jeg tror, vi fremover vil sørge for, at der lige de sidste 10 minutter inden byrådsmødet går i gang, er mulighed for at komme ind, så der ikke er nogen, der skal stå dernede og blive reddet af andre. Så det sørger vi for, at fremover så er der mulighed for at være låst op de der 10 minutter før byrådsmødet starter. Så tak for inputtet. Andre kommentarer? Spørgsmål? Ja, det var sådan set bare. Så vil jeg sige tak for interessen. Kom godt hjem. Der burde være låst op.